Ja, det er sgu i orden, gutter! Kom igen, Victor! Og han har ikke skruet 1 mål endnu. Prøv at tænke på at betale 900 kroner, ikke? For at spille angriber kan i 5 sæsoner, og ikke skruet 1 mål. Ja, han skal finde noget andet at lave. Kræftet med pilen. Ja.